Klokken 03:05, torsdag den 5. juli 2021, midt om natten. Så vil jeg gerne have en forklaring på, hvorfor at det er sådan, at når jeg ligger inde i min sofa, hvorfor at den her spasser midt om natten sidder lige oven over mig. Og så vil jeg gerne have en forklaring på, at når jeg så rykker mig ind i mit soveværelse, og lægger mig til at sove ind i mit soveværelse, hvorfor manden så går ind i sit soveværelse. Når jeg så går tilbage igen ind i stuen, hvorfor går manden så tilbage ind i stuen midt om natten, uden noget lys i sin lejlighed, hva'? På en hverdag. Fucking klokken 3 midt om natten, mand. Det er det problem, jeg har haft. Ikke kun med det ham der, men også med de tidlige overvåger. Og efter at jeg nævnte det på YouTube, så begyndte han jo at gøre det. Så kontaktede han nogen fra Jylland af. Som jeg tror var fra Aalborg Kaserne. Og så ligesom om han blev introduceret for, hvad de tidligere havde foretaget sig. For det var stygt. Det de foretog sig jo. De fik mig også indlagt på psykiatrisk afdeling på falsk forudsætning jo. Det godtog politiet jo. De troede jo på hans løgnhistorie. Altså hvor dumme tror de selv, altså hvor dumme tror de det er derude på Vestegnen. Nu er der de her problemer med de ting, jeg har købt ind over nettet, som jeg desværre tror er koblet op til den her mand her. Jeg lagde mærke til, at han også har en rutine. Han har fået at vide, jo, jeg sidder ikke hjemme, når jeg sidder på min tablet. Jo. Så nu er han jo begyndt at gå ned, hvor jeg sidder. Det er ikke det eneste. I dag så jeg ham, efter jeg havde indtalt det der med min iPhone og de der køb, jeg har lavet ind over nettet. Så så ham sjovt nok gå herned, hvor jeg nævnte, at der var et problem jo. Men han synes, at nogle opdateringer jeg har fået. Så jeg har på fornemmelsen, den mand, han... Han på en eller anden måde i hvert fald kender noget til det der, i hvert fald. Men jeg vil gerne have at vide, hvorfor den der mand, han stalker mig, hvor jeg ligger og sover i min lejlighed. Det vil jeg gerne have nogle svar på. Så vil jeg gerne have nogle svar på, om han kan se, hvor jeg ligger hen i min lejlighed. For det er ulovligt, det han foretager sig af min nattesøvn. Prøv at sabotere min nattesøvn. Problemet er bare, at... og det ved jeg ikke, om det er korrekt. For når jeg lægger mærke til det her, så er det ligesom om, at jeg har en højere hjerterytme, når jeg vågner om natten. Der er et eller andet, der vækker mig i hvert fald. Og noget foretager han sig. Og som I kan se, så er det ikke ligefrem, fordi han har tændt lyset, vel? Så det er nok ikke noget, der tåler dagens lys. Og det omhandler min person. Det er bare sjovt, hans adfærd ovenpå er præcis den samme som min nedenunder. Og nu er det jo desværre bare sådan, så politiet vil jo bare sige, så hvis jeg ringer ud til politiet nu, så vil de jo sige til mig, jamen, det kan vi ikke gøre noget ved. Han har jo lov til at være i sin lejlighed. Og vi kan jo ikke styre, hvor han skal være hen i sin lejlighed. Og fordi det er sådan nogle klamme røvhuller, de er ude på Vestegnen jo. De ved jo meget godt, hvad han sidder og foretager sig jo. Og de gør intet ved det jo. Så det fortæller bare lidt om vores Vestegn i det her lorteland jo. Den besættermagt, vi har ind over vores politi jo. Som jo sikkert er militærfolk. Det er jo sådan, jeg konkluderer. Det er jo et eller andet militær organ jo, som,
som er jo i samarbejde med United States of America, fordi vi er jo en del af FN jo, så er det jo et eller andet fransk-amerikansk sindssyge jo. Fordi jeg sidder og gør danskerne opmærksom på, hvad det her det drejer sig om jo, så får jeg jo krig på halsen på min bogpæl her jo. Jeg ved godt, at han er en eller anden spasser, der har fået... Der på en eller anden måde i hvert fald har sikkert fået en eller anden form for godkendelse for at kunne flytte ind herned. Jeg ved godt, hvad han er for et røvhul. Han skal ikke have noget med mig at gøre, og det er, at det stopper. Jeg ved meget godt, at de prøver at trække tiden, for at jeg skal flytte herfra. Det ved jeg meget godt, det drejer sig om. De der tyske røvhuller der med deres thailænder luder lort. Skal ikke have noget af deres lort. Skal ikke sammenføre mig med et eller andet palæstinensisk pis. For det er jo det, de foretager sig i vores land. Det er jo det, hele omdrejningspunktet har været jo. At de har varetaget jo vores opdatering og vores telefoni i det her land her, for at kunne integrere røvhuller. Nej, det er jo ikke røvhuller. Men de bliver jo bare et redskab jo, for at invadere vores andres liv jo. Og så bliver de jo en eller anden form for vader, der invader vores hjem og vores privatliv jo. Sådan Republic, DF, røvlort, Paludan, sindssyge, radikal venstre, EU, røvhuller jo. Det er jo sådan, det hænger sammen jo. Og der begynder jo sådan, jeg tror, det begynder at gå et lys op for folk jo, hvad de er for nogle svin jo. Og at Socialdemokratiet jo allierer sig med de her mennesker her. Mystisk nok. Mystisk nok. Hvis man skal kigge på Socialdemokratiets historie, så er det meget mystisk i hvert fald. Hej med dig. Sad ud deroppe. Det lader jeg slet ikke mærke til. Hov så, der var væskevær. Ja. Det er rigtig midt om natten i hvert fald. Den magiske tid midt om natten her. Og den spasser skal vække mig. Fordi han ikke sover, det svin. Der er et eller andet galt med ham. Siden han kan være vågen på det tidspunkt her. Jeg ved ikke, hvordan soldaters dagrytme den er sammensat. Men jeg ved i hvert fald, der er noget med, at de bliver trænet i at vågne på alle tider døgnet jo. Så... Jeg fornemmer i hvert fald, at den mand, han har en eller anden form for tidligere karriere inden for et eller andet lort. Frømandskorpset eller sådan noget. Jeg vil gerne have at vide, hvad han foretager sig, når jeg ligger og sover. Og hvorfor han kan se, hvor jeg ligger og sover henne. Ligesom de tidligere naboer, som havde Liberale Alliance på deres venliste. Inde på Facebook. Så er det samme lort, det der. Er det sådan, de behandler vores indfødte danskere, nu når de bliver valgt ind i vores land herovre? Hvad? Jeg har sagt nok. Det skal ikke blive for langt, det her.